Plejehjem i Fjerritslev har fået stillet en gammel bil til rådighed. Den kan ikke køre rigtigt. Den er stillet op for, at de demente beboere kan køre en tur tilbage til gode minder. De får opleve nogle ting, som de har prøvet før, og som har givet dem en følelse af glæde. Svært demente kan næsten intet huske, men øjeblikke og følelser kan fremkaldes i korte glimt. Nu skal det jo sikkert kunne stå i fri, ja. Det er det, bilen skal hjælpe med.